Og jeg vil også sige, som præst er det også rigtig dejligt, at der ikke er sådan et hårdt underlag at stå på. Så præsten er også vældig tilfreds med det, sådan hvad arbejdsmiljø angår. Men udover det er det jo det æstetiske indtryk, der først møder en, når man ser på det her fine stykke arbejde, vi har gjort. Det er simpelthen så smukt og passer så fint ind. Da vi havde jubilæum, der fik vi jo den smukke alterdun. Så nu går det ligesom op i en højere enhed, det hele. Det synes jeg. Og nu vi har fået det her smukke, synlige bevis på jeres arbejde, så har vi taget lidt med hjem, som I kan sådan gå og bygge jer med at kigge på. Et synligt bevis på, at I har gjort noget stort og særligt. Sådan lidt til adventstiden, så jeg vil lige sådan sige tak sådan personligt til jer hver især. Tusind tak. Som vi kan gemme til kommende generationer også, så de kan se, hvilken proces det har været at lave det her fine ting. Der er stadigvæk et godt til haven derude, det alle er jer velkommen til at rulle op. Det er lige forbi. Det er fantastisk. Det er rigtig flot. Det er